Et af de vigtigste spor, vi har af Denisova-mennesket, stammer fra 2010, hvor en stump af en fingerknogle blev fundet i en grotte i Sibirien. Halv neandertaler, halv Denisova. Navn, Denisova nummer 11. Det er Denisova 11, der kalder på dig. Hun er i den parallelle verden. Jeg kan hjælpe dig gennem porten. Sneen smelter. Havene stiger. Ingen kan leve, hvor de lever. Elvira? Elvira? Er hun der? Hun har fået en psykose. Eller så tør. Eller har hun ikke set? Demonstrationer i timevis. Det hjælper ikke, Semille. Det hjælper ikke, Semille. De er fucking døde, Elvira! Der er noget, der er gået i stykker inde i mig. I os alle sammen. Ja. Vi er ikke længere hele. Vi så Homo sapiens som kronen på et evolutionært værk. Men menneskets udviklingshistorie forgrener sig over 100.000 af år med flere forskellige strenge. Intet problem i verden kan løses af et fællesskab alene. Elvira, du er menneske. Du hører til på jorden. Men hvad gør vi så nu? Nu venter vi. Måske om 100.000 år bliver det bedre. Hvorfor?